Så tager vi en lille tur. Her kan vi se. Dejlig fin asfalt. Lige til. Jeg kunne give ham en fus om her. Så. Nu ikke mere pjat afsted med os. Så hvad er jeg nu? Kenny siger, at enten er man barefodsløber, eller også har man ikke noget. Jeg kalder det forfod. Kært barn har mange navne. Just do it! Og så har jeg min reservehjul med her. Under armen. Meget god at have. Tid, det er jo ikke alle underlag. Mine fodsåler er lige vilde med. Hvor tæt er den på? Nej. Har du set sådan noget lignende i Danmark? Hvad er der nu i vejen? Ja, det skal, man skal ikke have den der på, så det er rigtigt. Det tror jeg ikke. Er det en hej? Ja. Kæmpe hej. Det er faktisk værre end en hej. Ja, du sidder fast. Nå, sådan det en der. Og så lige der, hvor jeg skal op. Ja, du skal ikke op der. Nej, ikke, ikke nu. Hvad siger du, Frede? Det er lort! Jamen, de leder jo lort ud af vandet. Det var det i hvert fald.